I den her video skal vi kigge på ligninger. Ligninger er matematiske udtryk, hvor der indgår en ukendt. Ofte så bliver den her ukendte betegnet som x, altså et bogstav, et eller andet tal, vi ikke kender. Til at starte med i hvert fald. En ligning kunne for eksempel se sådan her ud. 4x plus 2 er lige med 0. En ligning behøver ikke nødvendigvis være lige 0. Der kunne have stået et andet udtryk herover, der kunne have stået 3x plus 4 eller noget helt andet. Men her imellem 4-tallet og x'et, der skal vi lade som om, at der står et gangetegn, hvilket betyder, at 4x, det er i virkeligheden 4 gange den værdi, x nu har, plus 2. Det der så er ved den her ligning, det er, at den skal jo være lige med 0. Så det vi har stående her på venstre siden, det skal altså være 0. Så den værdi, x har gange med 4 plus 2, skal være lige med 0. Og hertil kommer så løsning af ligninger. Når man løser en ligning, så prøver man altså at finde den værdi af x, som opfylder, at ligningen er sand. Det vil altså sige, at når ligningen er sand, så er den lige med 0. Så hvis vi nu vil løse det her, så er der en særlig måde, man gør det her på. Når man har et udtryk stående med noget på begge sider af lighedstegnet, så gælder der, at man gerne må udføre forskellige matematiske operationer, f.eks. plus minus gange dividere, på det der står her, så længe man også gør det på den anden side af lighedstegnet. Så hvis vi trækker 2 fra på den her side, sådan så det ikke længere står her, så skal vi altså også gøre det herover. Det er så det vi gør til at starte med. Så vi siger 4x plus 2. Og så trækker vi så 2 fra på den ene side af lighedstegnet først. Og så har vi 0 minus 2. Godt så. Plus 2 minus 2, det bliver jo 0, så vi kan ligesom sætte en streg over de her to, fordi de går ud. 0 minus 2, det er minus 2, så nu har vi altså, at 4x er lige med minus 2. Vi vil nu gerne have x til at stå alene, og lige nu står der jo 4x. Og vi husker, at der står et usynligt gangetegn imellem 4-tallet og x'et. Og det modsatte af gangen, det er jo at dividere, så hvis nu at vi havde 4 uden noget x og divideret med 4, det er jo det samme som 1. Så hvis der nu havde stået x her, så havde der stået 4x divideret med 4. Det ville jo så være lige med 1x. Så det er faktisk præcis det vi gør hernede. Så vi dividerer med 4 på begge sider af lighedstegnet, og så får vi at det her 4-tal og det her 4-tal, de går ud med hinanden, sådan at der står x er lige med minus 2 delt med 4. Det er jo en halv. Vi lader minuset stå, så reducerer vi så brøken, og så står der altså at x er lige med minus en halv. Nu har vi altså fundet en værdi for x, som så er minus en halv. Når vi kigger på vores oprindelige udtryk heroppe, så kan vi teste om den her løsning, altså den her løsning vi har fundet hernede, er den rigtige til den ligning vi startede med. Fordi det x vi skulle finde, det var jo det x der opfyldte at 4 gange x plus 2 var lige med 0. Så vi kan indsætte den her x værdi i det her udtryk herop, og så ruller vi lidt ned her, og så får vi altså at 4 gange, og så slår vi en parentes, fordi det er vi jo nødt til når det er negativt, en halv, så 4 gange minus en halv, plus 2 er lige med 0. Okay, hvis vi så ganger 4 ind i den her ligning her, så bliver det negativt, så der står 4 delt med 2, negativ 4 delt med 2, plus 2, 4 halve, det må jo være 2, så det der, vi kan lige skrive det om her, der står i virkeligheden minus 2, plus 2 er lige med 0. Og det er jo fuldstændig rigtigt. Så den løsning vi har fundet til vores ligning her må nødvendigvis være den rigtige. Nu har vi lige væsket det vi sad og regnede på før ud, fordi nu tager vi lige en ligning som er lidt mere kompleks end en der er lige med 0. Så hvis vi nu har ligningen 4x minus 3 er lige med 4 minus 3x, det vi gerne vil, det er at finde den værdi af x
der opfylder, at det der står på begge sider af lighedstegnet, altså både på venstre siden og på højre siden, er det samme. Godt. Først så vil vi gerne have samlet alle x'erne på den ene side af lighedstegnet og tallene på den anden side af lighedstegnet, sådan så de står hver for sig. Så først kunne vi jo starte med at lægge 3x til på begge sider af lighedstegnet, fordi så forsvinder x'erne heroverfra. Så hvis vi nu siger 4x minus 3 plus 3x er lige med 4 minus 3x plus 3x. Så de her to x'er, de her to led, de går altså ud med hinanden. Og herover der kan vi jo bare sige 4x plus 3x, det må være lige med 7x. Så hvis vi nu skriver det her op igen hernede, så får vi så et 7x minus 3, så er det med her, er lige med, og de 3x'er forsvandt jo, så nu har vi bare 4 stående. Okay, så for at få x'erne til at stå alene, og tallene til at stå alene, så lægger vi 3 til på begge sider af lighedstegnet. Så vi siger, herover siger vi plus 3, vi gør det samme på venstre siden. Så nu har vi altså at 7x, og de her de går så ud med hinanden, så der står bare 7x er lige med 4 plus 3, det er 7. Så nu har vi at 7x er lige med 7. Og så for at få 7-tallet væk fra x'et, så dividerer vi med 7. Og 7 delt med 7, det er jo 1. Så nu har vi altså x er lige med 1. Så det er altså det x, som vi kommer frem til i det her tilfælde. Hvis vi så tager vores x-værdi hernede og propper ind i ligningen heroppe for at tjekke efter det vi har lavet korrekt, så får vi altså en ligning, der nu ser sådan her ud. 4 ganget med, tager vi lige en anden farve, x var 1, så vi siger 1 minus 3 er lige med 4 minus, og her havde vi så 3 gange med, og x, det var jo 1, sådan der. Hvis vi så regner det her regnestykke ud, fordi der er jo ikke nogen x, så der skal vi ikke gøre så meget. Der er det jo simpelthen bare at sige 4 gange 1, det er 4, minus 3, det er 1, 4 minus 3 gange 1, det er også bare 1. Så der står altså, at 1 er lige med 1. Og det er jo rigtigt. Så derfor må den løsning, eller den værdi, vi fandt af x, være den korrekte.